När man pratar om människor med samsjuklighet så brukar man alltid komma in i en diskussion om behovet av nätverksmöten och möta alla delar av den här personen. Och alla de här nätverksmötena brukar också mynna ut i behovet av professionella nätverk. Och nu ska vi gå över till organisationssteget, och då är det Janne Seman som är lektor på Institutionen för socialt arbete på Ålborgs universitet som ska diskutera vad som sker när organisationerna ska samarbeta. Och jag förstår så är det också titeln på en av dina böcker du har skrivit. Varsågod. Ja, tak. Og tak for invitationen til at komme. Selvom jeg indledningsvis må røbe, at sådan et oplæg til i dag med en meget stor hovedoverskrift er ganske vanskeligt at dykke ned i. At arbejde sammen på tværs, også inden for dobbeltdiagnoseområdet, det er omfattende, det er kompliceret, og det er meget langsigtet at beskæftige sig med. Nu har jeg kigget i jeres programbog, og der kan jeg jo se, at der er lige så mange stillingsbetegnelser, jobfunktioner, som der næsten er deltagere. Så gad vide, om I selv kan gennemskue, hvad hinanden jobber med inde i den her sal, alene ved at kigge på en deltagerfortegning. Jeg har været ude i pausen og lave lidt deltagerobservation. Og der er da ikke grænser for, hvor meget man eksempelvis i selve Göteborg inden for Skytsværnet kan komme i berøring med som klient. Halvvægshuset, Adam, socialmedicinsk modtagning, motivations- og udredningshjem, lægenhedsafdelingen, sysselsætning, vævstugan og behandlingshjem. Det fantastiske var, at disse papper lå i samme mappe. Men gad vide, hvor meget det hænger sammen for den enkelte bruger, når det kommer til stykket, uden at have til hensigt at fornærme nogen funktioner i Göteborg. Jeg håber, at I kan forstå mit danske. Det er vældig fint i nordisk sammenhæng at prate på vores modersmål. For mit eget fag, management, vil utrolig gerne speak in English. Also in the Nordic countries, and it's really too bad. Så jeg håber, at I fremdeles forstår. Svenskerne har det jo jobbigt med dansk. Det går lidt greit med Norge. Og nu kan danskerne for en gang skyld slappe lidt af. Fordi nu er der ikke så mycket svensk. Der er det ingen for. Når man betragter helsevæsenet, sundhedsvæsenet, socialvård, sjukvård og hvad det hedder alt sammen, så er der jo netop langt fra tale om ét væsen. Det er også meget karakteristisk, at der ikke fremstår en hverken klar eller særlig entydig definition med fælles værdier og fælles målsætninger, der kan sikre en tværgående afstemning, en tværgående samordning af mangeartede aktiviteters fælles retning, ikke alene inden for dobbeltdiagnoser. For eksempel i Danmark sker der, og det gør der i de nordiske lande og på den vestlige halvkugle, en voldsom øgning, en voldsom stigning i multisygdom. Alene siden 2006 er multisyge, det vil sige mennesker med mere end 3 diagnoser, steget med 5%. Samtidig har flere end halvdelen, mere end 50% af de kronisk syge i Danmark mere end en kronisk sygdom. Og disse såkaldt multisyge udgør nu 38% af borgerne, som i øvrigt i forhold til kronikere koster 80% af det samlede danske helsebudget.
Op til 2/3, altså cirka 6-7% af de sindslidende i Danmark, er jo ikke misbrugere, men de lider af andre somatiske, kroniske sygdomme. Og det sætter helse og sjukvård på en alvorlig prøve i forhold til sammenhæng. Man har jo i de nordiske lande og også i Dansk Helsestyrelse arbejdet utrolig meget med forløbskoordination og forløbsbeskrivelser inden for forskellige sygdomsområder. Problemet er bare, at forløbsbeskrivelserne, som skal få enkeltsygdommen til at hænge sammen, kun kan få enkeltsygdommen til at hænge sammen. Og hvad gør man så med komorbiditet og meget andet, når vi ikke kan håndtere det at fejle 3 ting på én gang? Altså man kunne jo sige som Martin Luther King, I have a dream. Hvor ville det være fantastisk, hvis vi havde en afdeling for menneskebehandling. Men det har vi jo ikke. Og I sidder jo her og er behandlere, og skal for så vidt håndtere et dilemma, som ikke kan løses. På den ene side, så bliver I bedt om at være world-class specialister, som jo giver arbejdsdeling, og for hver gang vi har en arbejdsdeling, så har vi et koordinationsproblem. Udover at være specialister, så skal I få tingene til at hænge sammen. Så jeres politisk-administrative overbygninger beder jer om en umulighed, nemlig på en og samme gang at agere vertikalt og horisontalt. Og det kan man ikke. Man kan håndtere det. Hvor mange af jer har ledelsesfunktioner i det her lokale lige nu? Ja, det var ganske få. Så det er produktionskernen, der sidder her. Hur mange er ledere? How many are thriving on management, dear? Der var ikke så mange ledere. Nu skal jeg fortælle jer i produktionskernen, hur ledere tænker. I de fleste managementbøger, så står der jo, at ledere skal løse problemer. Og i det omfang, de skal implementere reformer eller hanskes med forandringer, så har vi en ledelse i toppen af et hierarki, som skal formulere løsninger på givne problemer. Og så står der i 99% af alle organisationsteoretiske lærebøger, at så gælder det om at handskes med resistance to change, mod modstand mod forandring, altså at få sine undersåtter til at gøre noget, de ellers ikke ville have gjort. Det er en opfattelse, som måske kan være lidt gammeldags, men den er meget udbredt, og den kan tyvärr ikke stå alene. For sådan ser verden ikke ud, hverken når vi taler om multisyge, samhyggelighed eller dobbeltdiagnoser. Hvordan kunne verden se lidt mere realistisk ud, men samtidig dybt kompliceret? Se, når I som ledere og medarbejdere handskes med psykisk syge, der samtidig har et misbrug, så kan det at tænke i enkelthierarkiet, enkeltpyramiden, ikke stå alene, for sådan ser jeres systemer ikke ud. I arbejder i systemer, der ser sådan ud, som går på tværs af politiske niveauer, på tværs af len og kommuner, i Norge fylker og kommune, og i Danmark mellem regioner og kommuner. På tværs af et hav af fagprofessioner og forskellige sektorer, for job, for socialarbejde, for
sygdom, sundhed, forebyggelse, hvad ved jeg. Så der er tale om ikke bare flere, men mange ledelser. Jo flere ledelser, jo flere problemer. Forstået på den måde, at der er en ren kamp om problemformuleringsdagsordenen. Hvad er problemet? Er problemet, at psykiatrien ikke vil visitere folk til sig, fordi de er jo endda afruset, og så kan de jo ikke komme i psykiatrisk behandling. Og afrusningsstederne kan jo ikke modtage psykisk syge, for de vælter jo hele afrusningen, eller sætter medicinske afdelinger på den anden ende på skadestuer lørdag nat. Hvad er problemet? Hvad er definitionen på en færdigbehandlet psykisk syg? Og hvem skal bestemme det? I har ingen nærmest fælles overordnede, hverken i det svenske, det norske eller det danske system. I Danmark er den nærmest fælles overordnede på sådanne problemstillinger dronning Margrethe. Og dronning Margrethe har ikke tid at løse sådanne problemer. Det ville blive for meget en flaskehals i beslutningsprocessen. Så vi har altså flere problemer. Og i kraft af, at vi har flere problemer, så har vi også flere og konkurrerende løsninger på problemer. Så en stor del af at thrive on chaos her, eller at udøve ledelse, består ikke alene i at få nogle enkelte undersåtter til at gøre noget, som de ellers ikke ville have gjort. Det består i vidt omfang af konstant forhandlet relation. Og det er jeres arbejde. Så jeres arbejde består i en konstant forhandlet relation, og bedst som I tror, I har neglene i og kender problemløsningen, så sker der noget i et andet regi, som I ikke bare kan ignorere. Så I lever i konstante fluktuationer i sådan nogle typer af systemer, og derfor skal man lære at udøve interorganisatorisk ledelse og ikke hierarkisk ledelse. Tyvärr er det jo sådan, at der er krise. Og jo mere krise, jo mere tænker det politisk-administrative niveau i baner, som vi kalder New Public Management. Og hvor man bliver udsat for en række værktøjer, som kan være ganske udmærkede til nogle ting, men ganske forfærdelige til andre ting. Og når vi prater samordning, så er en kæmpe bivirkning af indførelse af såkaldt nye ledelsesinstrumenter. De er 100 år gamle, og det private erhvervsliv har for længst sagt godnat til dem. Dem indfører vi i en lind strøm i den offentlige sektor, så vi kan blive målt og vejet. Og er man en god leder i dag, så får man ingen præmie for samordning. Man får præmie for at fastholde sit eget budget, sit eget personale, sin egen bundlinje, og det er invitation til, at offentlig sektor suboptimerer. Og det er noget skidt. I hvert fald for dobbeltdiagnoser. Dette var en typisk produktionskernereaktion. Om der er ledere til stede, kan de få ordet for en kort bemærkning senere. For det ville jo være rart for ledere, om de befandt sig i situationen øverst i robåden. Iblandt kunne vi jo selv tænke os, at det ville være herligt, om alle andre bare ville gøre sådan, som vi selv gør. Men så er det ikke. Hverken for ledelse eller for produktionskerne.
Og kan ske, det er lidt fejl at skrive, som det er ved at blive. Næh, det er, som det er. Og i virkeligheden deler I her skæbne med jeres egne klienter. Ligeså vel som det kan være vanskeligt for jer som anstelte at håndtere denne robåd med en masse selvhævdende faglige universer, der gør sig kloge på dette og hint, og får penge for at være eksperter og stige op som trolde af æsker, så kan det være utrolig vanskeligt for klienter at handskes i nok så komplicerede vortsystemer, som vi har her i 2011. Så der kan være store tendenser til, at klienter må være hovedkoordinatorer i deres eget behandlingsforløb. Hvad er det, der foregår i denne robåd? Hvad er det, man prater om? Hvad er det, der er så besværligt? Hvad vil være typiske temaer til diskussion på tværs af organisation, på tværs af sektor og på tværs af politisk niveau? Det har jeg undersøgt i et større studie, hvor jeg er kommet frem til, at der er 5 og kun 5 dimensioner, som I ikke kan finde ud af på tværs. Og jeg har ranket dem. Rank 1 er domænekonflikt, altså en arbejdsdelingskonflikt. Det vil sige, hvem skal gøre hvad, hvornår og hvorfor, og hvem skal betale for det. Det er absolut rank 1 i de nordiske velfærdssystemer. Det kan vi ikke finde ud af. Rank 2, det er inden for behandlerverdenen uenighed om behandlingsteknologi, om arbejdsmetoder og principper. Altså, hvad gør man for en psykisk syg misbruger? Skal vi kigge på vedkommendes raske ressourcer med socialarbejderen? Eller, jamen han er jo syg, vi må hæfte os ved diagnose. Der er ingen one best way. I arbejder inden for nogle opgaveområder, som er uhyre åbne for plastisk fortolkning. Og det er jo også det, som gør det utroligt spændende. Så er der uenigheder om mål og udvurderingskriterier. Eksempelvis om definitionen på en færdig behandling. Det kan I få vældig lang tid til at gå med at diskutere. Rank 3, eller 4, det er skillnader i, hvor forskellig man kan være som instans, som part, selvom man måske ikke er så behandlingsteknologisk uenig. Og et eksempel på det, et meget klassisk et fra den danske helse- og sjukvård, det er den praktiserende læge, som har en lille solopraksis, og som skal op og advokere på en udskrivningskonference på det psykiatriske sygehus for sin patient. Og han kommer med sin lille mappe, gående til udskrivningskonference, ind på et stort psykiatrisk hospital med alle mulige støttefunktioner og kvalitetskoordinatorer og HR-resource og forløbskoordinatorer og dobbeltdiagnoseteams og sengeafdelinger osv. Og det er meget, meget vanskeligt for den lille enkelte solopraksis at handskes med sådan nogle typer af systemer. Så selvom en praktiserende læge måske ikke er så uenig med psykiaterprofessionen, så kan de på grund af de forskellige skillnader i organisation have vanskeligt ved at nå hinanden. Og den 5., som jeg vil våge om 5 år kommer op i rank, det er ønsker til relationsudformning. Vældig mange diskussioner går jo netop med
og med rette. Hvornår skal vi mødes? Om hvad? Skal der tages referat? Skal du have kompetence med hjemmefra? Når man har brugt 2 timer på at blive enige, eller nogen tror, de er blevet enige. Nej, det kan jeg ikke tage stilling til, fordi jeg har ikke kompetencen med hjemmefra. Og så måste man hen og fråga. Og så sker der jo ingenting. Så hvor tit skal man mødes? Hvordan skriver I referater? Skal der officielt mødeindkaldelse? Hvordan skal en dagsorden se ud? Altså, bureaukrati kan være godt, men det kan også være vældig, vældig tråkigt. Se, nu har jeg pratet i 20 minutter, og jeg agter at prate 10 minutter mere, og så vil jeg lave et eksperiment, som hedder: ingen forlader lokalet, men det er tilladt at tale med naboen og strække armene i vejret i 5 minutter. Og så går jeg videre. For det er en umulighed at sidde en hel time og lysne på noget så forfærdeligt som dansk sprog. Så jeg skal nok tage hensyn. Ja, rolig nu. Der bliver ikke uddelt godis i pausen. Historisk har selve organiseringen af psykiatrien jo over de sidste par årtier været udsat for radikal forandring. Det er jo ikke som med somatisk sjukvård små inkrementelle ændringer, men præcis inden for store dele af den psykiatriske vård har man jo organisatorisk set været ude for meget store reformer og decentraliseringer, hvor man meget kort fortalt og meget firkantet prøver lejlighedsvis at gøre det stik modsatte af totalinstitutionen. Altså i Norge, der har I Yngvar Løkken idealer og realiteter på et psykiatrisk sjukhus. I Sverige har I jo ingen Goffman, beklager. Men i totalinstitutionen, hvor vi jo burede folk inde op gennem det 19. århundrede, med gennemsnitlige opholdstider på 80 år. Stærkt kønsopdelt, og det var jo næsten fra vugge til krukke. Man kom jo ind, så kom man aldrig ud. Det var i hvert fald heller ikke meningen. Så prøver man jo i dag langt mere humant at gøre det stik modsatte. At forsøge at integrere psykisk syge og misbrugere i, hvad vi kalder et normalsamfund, hvad det så er. Så det at basere sig på distrikts- og socialpsykiatri skaber jo helt andre løsninger, og betyder, at fra at man havde et totalt koncept for den psykisk syge, der boede inde i et stort hierarki i 80 år, så kan man nu jo komme i armene af alt muligt inden for Skytsværn i Göteborg og så videre. Så vi er ude i netværk. Og for år tilbage, der gjorde jeg et studie i den nordlige del af et len i Danmark, i Jylland. Det er ikke et studie fra metropolen København. Jeg gør en stor dyd ud af, at jeg er jysk, og at der også findes psykisk syge mennesker i Jylland, og det hele ikke handler om København. Og denne her forstår I ikke, og kan ikke overskue, og det er heller ikke meningen. Men man går fra i Viborg tilbage i 70-tallet
der havde man faktisk en helt tosselandsby, en landsby for galninge, med 3.600 indvånere. Det er jo da fantastisk. Og så det, man har for galninge, der skal bures helt inde på intensiv psykiatri, 66 pladser. Det er radikal forandring. Så fra at man har dette store statshospital, til at man har regionale og kommunale psykiatri, distriktspsykiatri, socialpsykiatri og anden vort, så begynder et behandlerbillede at se sådan ud. Så der bliver temmelig mange instanser på tværs af kommune, region, profession, forvaltningsområder, privat, offentlig, frivillig. Og det er sådan nogle typer af netværk, som I arbejder i, og som I skal handskes med. Da jeg skulle børge på det studie, der tog det mig 4 måneder at finde ud af, hvem der var involveret i opgaveløsningen. Hvem er med? Hvem har en andel i at løse en opgave, som alle dengang påstod var socialpsykiatrisk? Fordi det var nu engang socialpsykiatriske arbejdsmetoder, som stod i spidsen for store dele af den radikale forandring inden for psykiatri. Og jeg tænkte, det lyder vel nok spændende. Jeg er jo en stakkels organisationssociolog, som intet ved om behandling. Så jeg må hellere starte med at rejse rundt og interviewe alle disse parter og spørge dem og fråge, hvad er socialpsykiatri? Hvad er det? Hvad går det ud på? Og der fik man meget klassisk og ikke overraskende det, man inden for mit fag kalder what is the pig answer. Og what is the pig answer? Ja, det afhænger jo af øjnene, der ser, hvad der er distriktspsykiatri. Og hvem der skal spille en rolle. Når nogen skratter, så er det fordi, de genkender det. Så behøver vi ikke at gøre så meget mere ud af den her. Efter en kort pause, hvor I kan prate med grannen og lige gøre sådan her, så vil jeg fortælle jer nogle få eksempler om, hvordan I beter jer, hvordan I agerer, når I går på tværs af organisatoriske grænseflader, og hvad der er godt og skidt for opgaveløsningen. Men nu tager vi lige en lille bitte pause på nogle minutter. Eksperimentet lykkedes. Tak fordi I er så nogle rare elever, som bliver siddende på deres pladser. Vi er i Sverige, kan jeg fornemme. Se, en nærmere karakteristik af det, af de systemer, I som behandlere arbejder i, er, at I arbejder med bundne opgaver. Altså, I har jo nok en form for metodefrihed, men I bestemmer jo ikke selv, hvilken del af arbejdsdelingen I har andel i. Og om man sidder som et len, kan det jo ikke nytte noget, at man siger, Göteborg Kommune er umulig at handskes med, så nu afskaffer vi Göteborg Kommune i vores produktlinje. Det må man ikke. Så I er jo tvungne at samarbejde. I har det, der kaldes mandated function. Så I bestemmer jo ikke selv, hvem I vil arbejde sammen med, men i vidt omfang hyret eller hvordan. Så I har bundne opgaver, der er gensidigt afhængige. I skal jo inden for den offentlige sektor være hinandens komplementaritet. Men det kan jo være uhyre vanskeligt, som vi har opdelt det i de nordiske lande, med det sociale og omsorgen i kommunedelen og behandlingsdelen på fylke, len og regionsniveau.
For hvor går grænsen mellem behandling og omsorg? Big question mark. Der er delvist overlap, og der kan være indbyggede modsætninger, fordi I har forskellige mål og opgaver og strukturer og arbejdsformer og kulturer osv. osv. Og fordi I tilhører forskellige sektorer, politiske niveauer og fagprofessioner. Hvordan tærer man sig i sådan et system? Agerer i dag-til-dag-rutinen i produktionskernerne? Det har jeg undersøgt. Det har været et vældigt interessant studie. I gør jo, hvad I kan. Det er jo ikke, fordi I er idioter. Men det er vældig, vældig svært og vældig kompliceret. Og I kan vældig nemt blive ofre for systemers kompleksitet. Så I er nødt til, som parter i sådan en type system, som I arbejder i, at opretholde så bred en kontaktflade som muligt, for at undgå, at der bliver taget beslutninger, som går imod jeres egne behov og jeres egne interesser. Og derfor kan I heller ikke tage for givet, at de andre i kommunen, i lenet, i boformen, på hospitalet, hos socialarbejderen, helt kan vurdere, om I som part bør inddrages i en sag eller ej. Det må I kunne ikke genkende til. Derfor kan I heller ikke regne med, at I bliver indkaldt til de møder, I selv mener er vigtige. Og hvad gør man så for at rytte sig mod nogle mekanismer, hvor man kan blive holdt ude af væsentlige beslutningsprocesser? Ja, man gør noget meget naturligt. Man dukker op, og der er stærke tendenser til, at alle er nødt til at være med i alting. Og det kan være vældig, vældig fint. Og det er noget af det, som er med til at kitte vores systemer sammen. At vi rent faktisk har face-to-face kommunikation. Og at vi ikke alene kommunicerer via ind- og udskrivningsbreve og meget andet formalia. Så rigtig, rigtig flot. Problemet er bare, at man som part har svært ved at ofre så relativt mange ressourcer på tværgående koordination, som blandt andet skyldes, at den måde, jeres organisationer er dimensioneret på, jo er dimensioneret efter oldgamle, industrielle, hierarkiske principper. Hvor mange ansatte og hvilken lønskala har man så som chef? Der står ingenting i jeres bemandingsplaner om netværkskoordination. Trods det faktum, at 60% af jeres arbejde går med at rende rundt til møder uden for jeres eget kontor. Og når I så mødes, så er det muligt, at I skal bruge 30-40% af mødetiden på at finde ud af, hvornår I kan mødes næste gang. Og I skrætter, det er fordi I kan kende igen det. Det er utroligt tungt. Det er utroligt tidskrævende at håndtere så mange relationer og så voldsom en koordination. Og derfor tager det tid fra jeres kerneopgave, fra jeres professionelle kerneopgave. Har I aldrig født, når I åker hjem efter endt arbejde? Hvad i himlens navn har jeg egentlig udrettet i dag? Udover at sidde til et møde, som der i øvrigt kom for lidt ud af. Se, her i ligger et andet netværksproblem. Og nu skal jeg først sige det på diplomatsprog, og så skal jeg fortælle, hvordan det også kan være.
På diplomatsprog, og når man skriver forskningsrapporter, så hedder det opgaverelevante indhold i relationer på tværs af parter forskydes over på samarbejdsregulerende aktivitet. Hvad vil det egentlig sige? Om I har haft små pojker, som spiller miniput-fodbold. Nogle af jer må have haft små sønner, som spiller fodbold helt ned i 4-årsalderen. Og alle fædre og mødre, som er med, står jo under kampene og råber skyd og mål. Men hvordan agerer små pojker på en fodboldbane? Altså, de ved jo godt, at de er center forward og højre vinge og målmand og så videre, men de respekterer ikke arbejdsdelingen. De spiller det, man kalder kometfodbold. Så de render i en lang hale efter hinanden, og når de går ud i pauserne, så er deres klassiske kommentar til papa ikke, jeg scorede mål. Den er, jeg rørte bolden 4 gange. Så man glemmer, hvad det her går ud på. Og det er den mindre diplomatiske udgave af, at en stor del af jeres aktivitet ikke handler om at løse opgaver, men om samarbejdsregulering. Og det er I eksperter i. En anden beskyttelsesstrategi, som kan være væsentlig for parter, der måske ikke er gearet og nok udbygget til at håndtere problemer i så hypersystemer, det er, at man kan holde lav profil. Altså at man sidder bagerst i skoleklassen og dukker sig, så læreren ikke skal få øje på en, fordi man egentlig ikke har nok at byde på, eksempelvis over for dobbeltdiagnoser. Der findes jo et utal af kommuner i de nordiske lande, som ikke har udbygget funktioner for dobbeltdiagnoser. Og det er vel heller ikke noget tilfælde, at det var Göteborg som en kæmpestor by, som har rigtig meget at byde på, relativt til, kommune Norge, med jeg ved ikke hvor mange kommuner, og derfor har de det jo ikke kommunalt udbygget, og derfor er misbrugsvård i Norge jo statslig. Men hvor udbygget er den så i Norge? Altså ud til hver eneste lille li og fjord kan vi jo ikke have det. Så det kan være utrolig vanskeligt at være socialarbejder og være behandler ude eksempelvis i landdistrikter, hvor vort ikke er så udbygget. Så det man kan tilbyde sine borgere, sine brugere, sine klienter, det alene er, kan man sige, næstbedste løsninger, eller løsninger efter det, man på dansk kalder forhåndenværende sømsprincip. Og det er lige præcis, hvad der sker for brugere i psykiatriens grænseland. Altså for misbrugere, for særsorgsklientel og meget andet. Og det giver en dårlig opgaveløsning. Det giver også huller med uløst opgave. Og det er jo en af grundene til, at vi har sat ind på specifikt dobbeltdiagnoser. Og der kommer meget mere knald på multisyge i de nordiske lande, men vi hinker stadig bag efter selve opgavens udvikling. Men vi er der jo på vej. Så vi må jo håbe, at det giver færre frustrerede medarbejdere i det omfang, man som kommune, som decentral enhed samlet set kører lav profil over for klienter, over for borgere. En sidste, altså der findes mange, men det er egentlig at forsøge at prøve at bestemme. At dominere arenaen. Selvom der er ingen parter, der kan beslutte, som kan dominere,
så er det en beskyttelsesstrategi, som forsøges anvendt af meget stærke parter. Og det er vel ingen hemmelighed, at selve psykiaterprofessionen som profession er utrolig stærk. Så selvom vi vil tværgående løsning, selvom vi vil have psykologer, socialarbejdere, pædagoger, terapeuter og meget andet ind i forbindelse med den psykiatriske behandling, så er det stadig psykiaterprofessionen, der nyder forrang. Om man laver deltagerobservation af selvmøder i krise, så går man jo ikke ind på psykiatriske skadestuer og råber op, må jeg tale med psykologen? Må jeg tale med socialarbejderen? Det er psykiateren, det er lægen, der bliver efterspurgt. Og det betyder, at psykiaterprofessionen lejlighedsvis kan dominere. Og kan gøre det på godt og på ondt. Men når det er på ondt, så er der andre, som bliver vældig fornærmede og føler sig dybt undertrykt. Og hvor det er meget den lægevidenskabelige paradigme og evidensen, der skal dominere over det socialvidenskabelige. Fordi dem, der socialarbejdere og psykiatri for nogle grupper fra Rygvort ikke får respekt. Der anses socialarbejdere iblandt som amatører. Beklager socialarbejdere. Men jeres rank er ikke specielt høj. Og det betyder, I har jo kampe. Altså, det er jo et fantastisk område, I befinder jer i. Men den kan jo kamme for meget over. Så det bliver sådan en her. Og det kan vi ikke handskes med i de skandinaviske lande. Om man lægger alle beskyttelsesstrategier, jeg kan ikke nå at gennemgå dem alle sammen, om man lægger alle beskyttelsesstrategier sammen og tænker, hvad sker der egentlig med brugere, med sindslidende, med dem, der rent faktisk er syge i de her systemer? Det er jo vældig vanskeligt. Og der er altså tendenser til, og I ved det godt, selvom I gør alt, hvad I kan for at undgå det, at brugere kan blive statister i deres eget behandlingsforløb. Så når brugere skubbes til side, når brugere mister indflydelse på beslutninger og på aktiviteter, så skyldes det jo naturligvis, at de er de svageste, de er delvist uorganiserede, og de besidder ikke relativt til jer som professionelle tilstrækkelig magt til at gøre sig gældende i netværkskomplekse og hårde beslutningsprocesser. Og hvordan kan vi se sådan noget? Et eksempel fra et deltagerobservation fra en jysk kommune. En psykisk syg misbruger kunne for en gangs skyld blive visiteret. Han var 28 år, havde boet hjemme hos sin mor, som var slidt af denne her skizofrene søn, som også drak. Og omsider var det lykkedes kommunens socialarbejder at visitere sønnen til et bosted, som ud fra velfærdsstatsnormer var ganske fantastisk. Og jeg fik lov at køre med og komme på det, der hedder kontaktbesøg. Og det gik så fint. Altså, mammaen havde købt ny skjorte til sønnen, fordi man skal jo være pæn, når man skal. Jeg har også taget grønt tørklæde på. Jeg er også pæn i dag. Og han havde fået ny skjorte, som han ikke havde lyst til at få på, men den havde han fået på. Og han kom jo ind i det her fine institution, hvor der kom en pædagog, der havde lige så langt hår som mig, med malerklatter på bukserne, og sagde, hej, sid ned, og vi tager lige lidt kage og lidt kaffe. Og det kunne han jo ikke lide, at han så havde sin nye skjorte på, men mammaen var vældig fornøjet.
Hun havde fået tørklædet af og havde sin fine taske med og kørt afsted med socialarbejderen. Vi drak kaffe, vi så hans lille lejlighed, og han kunne blive støttet op af en fælles lejlighed, et i virkeligheden fantastisk flot tilbud. Og vi kom tilbage i bilen, og socialarbejderen skulle køre mamma og denne her voksne søn hjem. Og hun var så lettet, socialarbejderen fra kommunen. Nu har hun fået sagen over skrivebordet. Så hun lænede sig tilbage i bilen og siger bagudrettet til sønnen, "Nå, Peter, hvad siger du så?" Underforstået, det her, det er jo et flot tilbud. Tænk, så tillader Peter sig at sige, "Der vil jeg ikke være." Socialarbejderen fik på det nærmeste et apoplektisk tilfælde. For der er jo ingen valgmulighed. Altså, ja, han er på kontaktbesøg. Haha, han er da udsat for et fait accompli. Du kan tage det her, eller du kan lade være. For alternativet er ingenting. Og det kan ske en af grundene til, at jeres brugere trods alt ytværderer jeres institutioner så vældig højt. Ja, det tror da pokker, hvis alternativet er ingenting. Inden vi nu går helt i negativt selvsving, så er verden jo fuld af udfordringer, og I gør rigtig, rigtig meget. Og var det ikke for produktionskernen, så hang velfærdssystemerne i Danmark, i Norge, i Sverige og i Finland slet ikke sammen. Så I kan også klappe jer på skulderen og sige, det er medarbejderne i produktionskernen, som på trods udgør kittet, udgør limen i behandlersystemerne i de nordiske lande. Og nu skal jeg sige noget, som I måske bliver lidt trætte af, nogle af jer. Men nogle af dem, der er allerbedst til at skabe kit og til at være lim, det er rygskötersker. Jeg ved ikke, hvor mange sygeplejersker, der er til stede, men I er fabelagtige. Jeg ved ikke inden for dobbeltdiagnose, men jeg ved det inden for hele det somatiske system. Var det ikke for sygeplejerskerne, så hang det ikke sammen. De er vort systemers kolossale kit. Og det betyder jo ikke, at andre ikke er kit, men rygskötersker er helt fabelagtige. Hvad skal der egentlig til? Altså, vi har jo ikke fra mit fag nogen færdig opskrift, nogen kogebogsløsning på det her, som jo er særdeles vanskeligt. Det ville jo være fabelagtigt, om man arbejdede i netværk, der minder om Nalle Puh eller Peter Plys. For når Peter Plys bliver spurgt, Nalle Puh eller Peter Plys, vil du have en franskbrødsmad med honning eller en med syltetøj? Kan I så huske, hvad Nalle Puh svarer? Ja tak, begge dele. Og det er præcis det, I ikke kan. På trods af, at I også skal handskes med kaospiloter, og der padler jeres systemer til, eller med bureaukrater eller kaninen, eller med den lille energivampyr, grislingen, som jo aldrig vil være med til noget, og som i virkeligheden kører meget lav profil i et Nalle Puh-netværk. Så uden at have, kan man sige, kogebogsopskrifter, færdige recepter på, eller nogen tigerbalsam, universalmiddel til, hvordan er det nu bare lige, man laver tværgående samarbejde, så har noget af
Nogle af de normative ting, det er jo en nordmand, der hedder Haugland, som har lavet noget af det her. Han siger, man skal samarbejde på strategisk vigtige områder. Om ikke det er strategisk vigtigt, så glem det. Vælg en partner, som kan bidrage med komplementære ressourcer og kompetence. Og det er vel ikke så tosset, når vi taler om den offentlige sektor, eftersom den offentlige sektor er opbygget via komplementære ressourcer og kompetence. Problemet er, at vores arbejdsdelinger er utrolig vanskelige, og vi bliver mere og mere specialiseret. Man er nødt til i et samarbejde at gennemføre specifikke investeringer for at skabe det, der hedder positiv gensidig afhængighed. For ellers bliver arbejdet for ubalanceret, fyldt af gratister. Arbejder I ikke sammen med parter, I skal arbejde sammen med, som ingenting bidrager med, og som bare følger med på et hjul? Dem kan vi ikke have, for de blokerer for knappe ressourcer, og man kan føle sig udnyttet, der kan være mangel på dynamik, og der kan være mangel på udvikling. Så noget af det, der er utrolig vigtigt med henblik på at skabe positiv gensidig afhængighed, og det er vel ikke nogen nyskabelse, det er, at ud over at samarbejde på strategisk vigtige områder, så må man også investere i samarbejdet. Altså vise, at man vil det. Og så er de parter, man skal samarbejde med, og det kan være problemet, når ens opgave er bundet, at der skal være et værdifuldt bidrag fra alle parter. Ellers kan det jo være det samme. Så har vi en stor tendens til i de nordiske velfærdsstater, at vi gerne vil se meget store reformer og meget omfattende omstruktureringer, næsten inden vi er begyndt, eller har afsluttet den foregående strukturreform. Men i så store, komplicerede netværkssamarbejder, der er det altså en kæmpe fordel at eksperimentere mere. I 70-tallet, på 80-tallet, havde vi sociale eksperimenter inden for store dele af vårdsystemerne. Det har vi glemt. Det skal vi revitalisere. Vi skal insistere på, at vi ikke vil, knægtes af new public management, af top-down reformer og af superstandarder, der skal køre tværs hen over vores vårdsystemer. En stor del af at lykkes med tværgående samarbejde er nøgtern start og gradvis udvikling. Men det kræver også, at politikere kan sige ja til initiativer, de ikke nødvendigvis kan se, hvad kommer ud af. Forstår I det? Om man skal have eksperimenter godkendt i et politisk system, så skal de kunne se, hvad det er. Og derfor tvinger man ofte eksperimenter færdige på et stykke papir, før det når reality. Og det er noget skidt. Vi skal hjælpe politikerne. Vi skal ikke sige til politikerne, du er en idiot. Hjælp dem med at blive klogere. Så skal der være åben kommunikation, og uden tillid og personlig relation, så går det ikke. Så vi er nødt til at tillade former for store koordinationsomkostninger i sådan nogle hyperkomplekse vårdsystemer, som vi arbejder i. Til gengæld er det er jo fantastisk at få det til, når man leder. Det er jo fantastisk personlig udvikling, man kan få som anstillet i sådan noget, så fortsat held og lykke med samordning i jeres systemer. Og tak for nu. Tack för den här presentation. Finns det några frågor? Jag har en fundering här. Du talar ju om offentliga organisationer nu. Ja.
Menar du att man löser samarbetet bättre i privata? Men altså mit svenske. Menar du man løser problemerne bedre i de private organisationer? Overhovedet ikke. Men når jeg prater offentligt, så er det fordi dobbeltdiagnose handskes og løses af den offentlige sektor, som har nogle specielle vilkår relativt til den private sektor. Eksempelvis på mandated function. Altså om en privat virksomhed ikke kan samarbejde med sine samarbejdspartnere, kan de jo bytte ud dem i produktionsledet. Det kan man ikke inden for den offentlige sektor. Og derfor er samarbejdet en større udfordring. Men nej, den private sektor er da nogle gange værre til at suboptimere end den offentlige sektor. På ingen måde, nej. Det faller säkert väl ut hos produktionskärnan det också. Ska du dela ut vår lilla... Det var väldigt intressant och mycket tankar som har gått genom mitt huvud också. Det var kul tycker jag. Du ska få en liten get som heter Greta. Greta? Ej, hvor er den fin! Tusind tak. Det har jeg ikke været ude for før. Tag til Sverige og få en ged, som hedder Greta. Fantastisk. Tak for nu.